nemmere med voice activation, så... Det kan du godt, altså, og vi skal nok sige til, hvis det er noget med følsomheden, ikke også i det, sådan noget, så... Men du kan bare slå voice activation til, hvis det er, og så tager vi den derfra, som det kommer. Men som sagt, var I med på en plan, så nogenlunde er den grove, ikke også? Ja, hvad skal jeg gøre med A1? Skal jeg holde ham nede? Du holder A1 ved dig, eller også lige sætter ham til at køre selv, og lade ham sige stay, der er godt ned, ikke også? Indtil du skal bruge ham. Så det er faktisk dig, der er oppe og observerer til at starte med, ikke også? Det er fair. Og igen, lad os hellere holde os godt nede, ikke også? End at lave en eller anden kig op, og så blive spottet af en eller anden åndssvag AI, altså for artilleri, ikke også? Mm. Så jeg vil egentlig i teorien hellere have, at du kører lidt rundt frem og tilbage, hvis det kommer dertil, hvor du synes, du bliver set, ikke også? Så vil jeg faktisk hellere sende AI'en tilbage med det samme, fordi så skal jeg til at flytte ham lige pludselig også. Jeg kan godt følge dig, men vi skal være i stand til at støtte Delta 3 også derude, hvis de har tænkt sig at køre helt derude. Men det vi finder lynhurtigt ud af, om de kan det eller ikke kan det. Fordi hvis de kører derud, så er jeg bange for, at de får missil ind ned fra bag for byen og ned syd for byen. Lang rækning, ikke også? Men jeg melder også klar, så tager vi den lige sådan lidt, som det kommer. Jeg skal bare lige finde ud af, hvad jeg gør med den AI, fordi... Ja, okay, ja. Finder jeg ud. Ja. 6-6 Delta 2, we're ready. The 6-6 Roger, out. Men kan I se mine tegninger? Giver det nogenlunde mening, eller hvad? Ja, du vil have spaghetti til aftensmad, har jeg sådan set forstået. Så lad mig have det. Han er stadig bare ved at brække sig nu, eller? Kan I glas ud, at du må selv op? Det, det der problem der er, som lidt ind på, ikke også, det er, at jeg kører de op langs den østlige, ikke også? Mm. Nordøstlige der, så skal vi hurtigt rykke over, og det er bare shit, der ringer derovre til det. Fordi de angriber os faktisk ned ad bakken derovre, i teorien, ikke? Hvem har tegnet den tegning derovre? Oh my god. 6-6, this is 1-1, we are ready, over. Hvis det havde været mig, så havde der været en penis. Med kæmpe klunker på. Hvordan plejer du egentlig at køre, Max, når det er? Plejer du at køre som F8, når du ligger og kører rundt, eller hvad? Eller F7, som kommandør? Ja, det er sgu lidt forskelligt, altså, ja. Om du kan bruge begge dele, ikke? Sådan. Ja. Og fint nok, det er sådan bare, så man, det er jo skide godt at bruge begge dele, så ser man sådan lidt højt og sådan noget på gammelvognen. Det ser man ikke ret godt fra F8, når du er nede under det der. Nej, det er rigtigt. Super, super. Jeg tror bare, jeg kaster en, at køre der på en bank. Ikke fordi det er verdens bedste stilling, den der Battle Position X-5-2. Nej, jeg er godt klar over 5-2'eren der, men den kan alligevel se ned ad vejen, uden at skal hen til bakken der 089, referencepunktet der 089. Den lige nord for der. Ja. Men det er godt at komme væk derfra til gengæld. Der er en god vej, vi kan køre op ad der. Så få skyet længere tilbage. Problemet er, hvis vi skal væk fra X5 og X5-2 der, ikke? Så skal vi faktisk næsten 2 kilometer kørsel bagud, ikke? Over til X9. Det kan godt være, at vi lige skipper sådan kanten, nu må vi lige se, hvor langt. Fordi masser lige bare på, ikke? Og så skal vi nok få nogle af problemer, der bare... Ja. Lige op, ikke? Jeg tager lige højden af. 6-6 Delta 2. Let me know when you want us to start the server, and I have had in my platoon, and... Yeah, give me some notice. 'Cause as soon as we get notice from red that they're ready to go. Understood. Nu venter vi lige på rød, de skal være klar. I'll jump down and talk to them. Ja. Hvorfor er det lige, du ikke vil med i nærheden af 089? Skal lige have 089. Jamen det er fordi, der, hvis du prøver at gå ind og højreklikker på det, og så siger view, så ja. Udsyn derfra er faktisk ikke godt op for bakken af, vel? Åh nej, det er meget... men det er jo fordi, du lød som om, du ville helt undgå stedet, altså for at komme i nærheden, ikke komme i nærheden af det overhovedet. Det er fordi jeg er bange for anden. Bakken der, jeg ved godt, det er svært at komme derfra, men bakken lige før, efter den, når du går sydpå, den er jo lidt mere tilgængelig, eller hvor sydpå, den snakker om. Nordpå, ikke?
6-6, this is Romeo 2. They say 2 minutes. Så er det sydøst. Ja, sydøst. Lige hvor bare lige at tegne en sort streg, og så sige send to platoon. Bare lige en enkelt sort, så kan jeg altid slette den igen. Okay, 2 minutter, så kører vi. Gå ned ved en bakke, og så træk den tilbage, hvis det er. Jeg kigger. Du er med på, Max, du kan højre klikke, og så sige view, ikke også? Derinde. Ja. Romeo 2, red reports ready. Start her up. Der kan du nemlig trække det tilbage, helt op til skoven, faktisk. Vi beholder lige en sort streg der, hvis nu. Ikke også? Okay. Men der er klar til at launch, når du synes, du er klar her. Jamen, det er det bare. Så vær klar til at dele op, og vi starter med at sprinte lidt tilbage, Max. Ja. Jeg starter nu. Er det okay at kalde Max? Mads, hvad skal jeg kalde dig for kort? Bare kalde mig Max. Max, okay. Så bliver det snart ikke kortere. Nej, det er noget med, at nogen de skulle med. Ja. Nu nåede jeg slet ikke at se, om det vi kunne se nogen deres unit med sammen. Det er altså det eneste, jeg skulle. Men virkelig ikke også her, altså stillingsskift, ikke også? Fordi det altså ser de, og så får vi artilleri, det er 100%, ikke også? Og så dybt V, ikke også, hver gang du skal skifte stilling, ikke? Tilbage i dækken, og så op, ikke? Ja, og de dybe V'er. Åh, de er smukke! Hej med jer, I er blevet hoppet. Hvad? Oh my god, tag dig sammen, mand. Har du set min plan, eller hvad? Din plan? Ja, ja. Det er det okay? Ja, det er fint. Det er lige præcis det, jeg gerne vil have dig til. Hvad er ham med den nye Maximus, goddag? Hello, eller something. Er han dansker, eller hvad er han? Ja, han er dansker. Ja, det er skønt. Det er skønt. Ja. Jeg kan ikke han sidder og brækker sig over min hvide plan nu. Jamen, det tror jeg gerne. Det skal han også bare gøre, så kan du lære, hvad du kunne lære noget. Ja, for helvede. Og velkommen til. Jeg er ked af, at jeg ikke kunne høre dig i går, men det kunne jeg altså ikke. Nej, men jeg var der faktisk ikke. Nå, okay. Jamen, det var da heldigt, så. Det var langt så derfor, så er det nok derfor, jeg ikke kunne høre. Jeg skrev og så takte tale til dig, jeg hørte ikke en lyd, mand. Nå, så, men du skal jo ikke komme i hvert fald. Tak skal du have. Hvor væk skræmmer dig væk? Det er ærgerligt, at ham den anden, han ikke kunne være der. Det er sammen med Facebook, det lige var. Yep. Xbox, eller hvad? Nej, der han hedder nummer D. Dalager, ja. Ja, men han skal jo på kampvognsskole om 3 måneder. Ja, han fandme skarp nok ellers. Det er ikke under. I real life. Jeg smider en af mine biler over i en af dine stillinger på på bagsiden der. De der reservestillinger, du har, så jeg skal nok give dig besked, hvis der sker noget, hvis de kommer den vej op. Vi har aftalt, at det er kamikaze at køre længere frem, den der X-Ray 1 dernede. Ja. Jeg sætter en sektion dernede og en sektion bagved, og så... Yep. Ja, som vi tager når de kommer der i stedet. Selvfølgelig skal det gå ud over mig. Jamen det er jo klart, du er også lækker. Du har 2 vogne, vi andre har en. Ja. Og jeg skal holde styr på en AI, som om det ikke er nok problem i sig selv. Jamen i teorien kan jeg bare gå op og tage den, når det er, jeg kommer tilbage der jo. Jeg holder bare under. Du er programmør for helvede, du kan da bare programmere den. Hvis ikke I passer på, så tager jeg bare hele bataljonen og kører i stedet for selv. Det er i orden, Carl, over general Olsen. Det er faktisk meget lettere, når man ikke skal ind på kortet. Nå, nu starter vi. Jeg hopper ned igen. Ja, vi ses. Jeg deler op. Godt, der er allerede markering på kortet, ikke også? Så I skal lige være op. Der er en af os, der kan se dem. Så sørg for at enten komme ned under. Det er nok Delta 2-2, tænker jeg. Samme skal du eddermame passe på nu. Nå, han bakker du alligevel. Det er dig, Max, ikke? Ja, jeg bakker nu. Yes. Jeg tror ikke, jeg har kontrol over... 6-6, du får lige den. 1-1, have observed 1 PC, break. Vicinity, sådan. No man's land. Secondary, access and advance. Ej, hvor er det dårligt at ringe, vi holder lige her nu. Det, yep. Har I set det, eller hvad? Ved du hvad, vi begynder bare lige så stille og trækker de 2 kampvogne tilbage. Så Max, bare træk tilbage til X-Ray 2 og gå i stilling der. Ja, jeg skruer lidt ned for lyd. Åh ja, det er standardfejl. Men det betyder, at du højst sandsynligt observeret der, hvor du er nu, Hat.
Så du skal være klar, eller måske endda sprede dine units lidt mere ud, tænker jeg. Hvor er jeg observeret fra? Altså, du er observeret fra den der... Delta 3, get by, smoke missions on call, form front of your battle position 1. Der var 21 stød. Og du bakker bare tilbage, Max? Nej, det kan jeg ikke høre, for der er ikke noget udsyn til ham. Nej. Så du bakker bare langt tilbage, 500 meter længere tilbage. Hvis du går ind på kortet, jeg er Delta 2-1, der holder ned i X-ray 2. Og jeg tror også, du kan tage Delta 2-3 nu. Den skulle du have adgang til. Det har jeg også. Og igen, pas på træerne, det er de værste fjender i Steel Beast ever. Okay, du har simpelthen følge. Yes. Du er 2-3, der har været ringen. 6-6, Delta 2. Så jeg skulle ikke lige ved at give ham over. Det er 6. Engage and destroy enemy PC just north of hill 063. Continuing to engage over. It's 6, roger out. Hat, jeg tror egentlig bare, at du skal knalde en af dine køretøjer tilbage til X-ray 2 også. Ja, 100 på, du får noget artilleri nemlig i face. Ja, det var også det, jeg sagde. Det gør jeg. Ja, så holder vi bare den op, og det ser ud som om, de Delta 3, de er kommet i stilling dernede. Under eller noget. Men vi skal lige være klar til at kunne støtte dem alligevel, men det kan vi også på stort set derfor. Ja, jeg skal nok lige give noget beskydning inden, så der kommer med nogen hernede, hvis det er. Det kan være, jeg skal tage det en af køretøjerne deroppe foran, måske. Hvis du vil have noget at lave, så er det godt lige tage ham. 2-3, ja. Skal jeg lige have ham stoppet. Hvad var det? Skynd dig lige at give mig den der, så vi kan komme væk. Du bliver taget til ring. Eller du bliver beskudt. Nu har jeg fået ham nu. Hvad kom det altså i det, vi snakker om? Husk, hvis du skal trække dig, så brug det lave område, ikke? Yes. Har 2-3, 2-3 det fint, eller hvad? Ja, han har det fint. Jeg bakker ham bare væk herfra. Jeg tror også godt, du kan trække dig, for jeg tror, du får røg eller tre artilleri lige med. Det er røg, de splider. Ja, men der går ikke lang tid, inden vi får artilleri der. Hvor fanden med noget er det dybt bedre i gang i? Ja, jeg tænker også, hvor fanden blev det? Men det er godt. Typ. Godt, du vil. Vi startede nemlig med at smide røg der, det vil sige, der er gået 2 minutter og 30 cirka, så det var ikke lang tid, inden vi får counter til det, tænker jeg. Så bare, Max, bare tag stilling, ja, derovre, hvor du er cirka, ikke også? 6-6, this is Delta 3, engaged, one tank still alive. Jeg kan lidt længere op på bakken der, hvor du holder. Ja, du kan, ja, lidt længere frem, tænker jeg, men hold god afstand der alligevel. 6-6, this is Romeo 2, engaged in recon elements on the eastern flank, out. Okay, altså selvfølgelig et skadet køretøj, uden at have taget damage. 6-6, this is Red 1, enemy is firing, looks like DPI CM at our position, no casualties at this time. Det er min main køretøj, den har ikke været i kamp endnu. Ammo storage, nå, hvad skal det siges? Åh, de er ingen ammunition. Ja, det er fedt. Det er 6-6. Jeg skal lige finde ud af, hvad der er en forsyningskøretøj. Pay close attention. Så kan du bruge 2-3. There's a smoke mission. Ja, heldigvis. Supposed to be coming your way soon. Igen, men det skal jeg så ikke. Nope. 6-6, Delta 2. It's 6, over. Request permission to pull one of my damaged vehicles, Delta 2-1.
up to the resupply vehicles. Permission. Over. Permission granted. Den bliver æder med at se after action reporten, den der. Den stinker bare. Max, du må godt trække frem, så du kan observere ud på vores X-ray 2 der, mens jeg er genforsynet på 2-3. Ja, jeg er på vej. Og ikke hovedet for langt op. Romeo 1, this is 6-6, okay. Over. Det går lige om bag den bak, der ligger lige her. Ja, jeg ser, om jeg kan lige se noget gennem. You sure you're not Romeo 2? You have no Romeo 1, over. Apologies, Romeo 2, this is 6-6, over. Romeo 2. Any possibility you could put a mortar round on the red Ford Observer vehicle on the east side of the map? Bridge Square 278-515. Hvad er det for en knap, så den ikke skyder selv? Shift F. Eller H. Det er H, så du prøver at sige H. Ja, H, altså så holder den helt op. Okay. Så skal du bare lige huske, hvis du så ser noget, så lige trykke F. Ja, sådan på inden Shift F, så er det return fire only. Ja. Hvis bare inden, så sidder. Det lyder bedre. Ja, undskyld. Delta 6-6, this is Delta 3. This is 6-6, over. Can you cancel the smoke mission on our battle position? It's frustrating our efforts to engage stuff, over. Hvad hedder det? Delta 3 derude, de er i kamp og bruger røg til at slå sig lige nu, så lad os se, hvor længe der går, inden de skal tilbage. Vi skal bare lige være klar til at kunne komme frem og støtte den dernede til X-ray 1, hvis det er nødvendigt. At det er måske ikke helt dernede, men i hvert fald for vores bakke her. This is 6, your smoke mission is over. Godt nok brave dernede. Jamen, de er nået heldigvis frem uden at... Det er nok fordi, de skød lidt på os der, tænker jeg, de andre. Jeg var lige langt nok frem der. Skal lige så sige, at det ikke lige rimelig... Jeg var lige på kort. Er det ikke lidt optimistisk, om det er Delta 3-4? Ja, et eller andet... Hvad siger du? Ude i det fjerne? Ja, ude i røgen. Lad os lige se, hvad det er. Ah, det er vores, egen styrker, der trækker sig tilbage. Ah ja, det er godt til sådan. Der ligger også nogle kampvogne ude på din Delta 3 dernede. Skal lige se, hvor lang tid det går, før de bliver presset tilbage. Jeg tror, det er dem, jeg så trække tilbage. Hvad med, hvis det er sådan, de kommer i kamp, at vi så rykker op og støtter? Det jamen det være. Skal vi også, hvis det er. Det må være det. Vi kan da se, Delta 3, kampvogn, Delta 2. Jeg har fået øjebånd hernede sydpå. Stand by. Arti. Røg, det er røg. Fanden er smidt røg der. Det var da retarder. Vær lige klar til at flytte dig, hvis det er alligevel. Jeg er klar. Kommer der mere røg. Det er IT. Bak. Det var det ICM, der ramte der, var det ikke? Mere ICM. Det er ikke, ja, foran også, ikke? Det er foran også. Ja, foran også. Det er ikke om på jer. Bare roligt. Er det den gamle stilling, eller hvad? Det er Delta 3, go ahead, over. Det er lige der. Delta 2 her. Are your intentions to stay at BP 1? If so, I would go to X-ray 1 battle position and support, over.
prøver lige at se, om jeg kommer i kontakt med det Delta 3 derude, for at høre, om vi skal frem og støtte dem, eller om de vil trække sig derude fra på et tidspunkt. Der er ingen grund til, at vi bare lige kører ud i ingenting der. Det der ICM-hat, ja. Hvor langt foran var det fra os? Det kommer lige, kommer selv med mere lige nu. Okay, så vi venter lige lidt. Det ligger... I hullet faktisk, ikke? Ja, i hullet. Jeg sniger lige op på ydersiden af det der. Altså, hvis I jo blev holdt i den stilling, I var i, så var I ikke blevet ramt. Okay, så vi kan godt rykke frem igen. I kan godt rykke op på jeres stilling, ja. Lad os gøre det. Kommer der en her, tror jeg. Jeg tror, de gør det for ligesom at sætte os ud og spille, så de ikke kan få støtte. Hat, kan du... Du burde kunne få indsigt fra din stilling faktisk på den der kampvogn nede i ved byen der. Den sidder på den nordlige side af byen. Ikke fra min nuværende stilling, nej. Okay, jeg prøver lige at køre ud på din side. Du bliver bare der og observerer, hvis du gør. Ja, jeg har indsigt på, hvad jeg tror er en fjendtlig kampvogn. Så bare nedkæmpe, hvis du gør. Lige være sikker på, at det er fjendt. Husk, at du kan bruge at gå ind på kortet og trykke E, engagere, og så mindst din cone, ikke også? I kampstilling, så kan du se, om det er nogenlunde der. Ups. Ups, hvad? Det var bare mig, der kom til at trykke på en forkert knap. Delta 6-6, this is Delta 3, over. This is 6, over. We're starting to take minor damage here, so we're going to pull back to battle position 2. Interrogative, do we have repair assets, over. This is 6. Acknowledge moving to battle position 2. Yes, we do have repair, I will move okay, it to... Okay, Delta 3 trækker sig lige om lidt, derfor så vi skal være klar til at udgøre vores plan om at trække tilbage, hvis det er nødvendigt. What do you need? We need maintenance more than anything. I've got a damaged primary site doghouse and Delta 3-4 has main gun damage. Oh. Over. Re-engage. Ah. Ja, er der meget ansigt, der nede kæmper infanteriet. Trækker mig fra bag og genlader. Vær opmærksom på, at der hvor jeg holder, der har de højst sygt indsigt på mig, så der kan godt lande artilleri, ikke også? Delta 6-6, this is Romeo 2 over. Bare hold dagen lidt indtil videre, bare vær klar til at lige væk. They are trying to get recon elements up along the the eastern route. Close to the divide between ours and the next section. Hvad siger du, kan se? Jeg kan ikke vurdere, hvad det er. Prøv lige at trykke E, der hvor du er nu. Over. Okay, så kan jeg se dig på kortet nemlig. 2, 2, ja.
Du har en venlig kampvogn i dit termis der. Delta 3-3, der ligger derude og roder rundt. Og så hvis du er længere væk, hvis du er over 1, 2, over 3 km, så er det fjendtligt. Romeo 2, are you talking about close to your Romeo 15 Alpha unit? 3600 meter ude. Ja, så er det fjendtligt. Den blå, den er på 1,5 km, 1 km til 1,5. Okay, pas på, nu kan der godt komme artilleri på os, så... Romeo 66, Romeo 2, be advised, I see tank movement in the center, moving towards the eastern part of our area. Det kan også være vores, selvfølgelig, men altså, lad os nu være på den sikre side. Jeg kan bare høre det der. Delta 6, right. Jeg ved ikke, om det var vores eller deres. Kæft, 900 minutter på at få repareret det ammo rack der. Awesome! Oh my god. Psycho, okay, op i stillingen igen, det er åbenbart ikke på os, Louis. Vi skal lige opse på, at I observerer lige, jeg kigger lige, for det ser ud som om, de prøver at omgå os via den anden rute der, så jeg holder lige lidt øje med kortet med recon. Så bare lige sørg for at passe på jer selv. Herude. Ah, men de er ude foran, så det er Delta 2, this is Delta 3. Det er ikke nogen min kampvogn. Sand. Interrogative, what's your sit rep? Over. Det er ikke det, der. All the, my three vehicles are fully compatible, awaiting your positioning, and I will go back to X-ray 3 battle position. Over. Roger, we'll advise when in position, over. Okay, 2-4, vær lige klar over, der kommer en kampvogn intern lidt fra, fra øst af. Prøv lige at trykke E, som i en gate, så lige kan se, hvor vej du kigger. Åh, oh, yes. Okay. Det er det der med den der. Ja, så kan du lige dreje ned og kigge på kampvognen dernede. Du holder med siden til nu. Delta 3, this is 6-6, over. Ja da. Get the air, go ahead, Delta 6-6. This is 6-6. Yeah, I've moved up Delta 66 and 65. I want to exchange them for your two damaged units. Over. Har du øjne på dem, Hat? Stand by. Så jeg gæt, hvad jeg lige har gjort. Jeg har lige slået min driver ihjel. Er det løgn? Det er rigtigt. Okay, du hopper ned som kører. Kan du det? Hvor er nødvendig, hvor gør det? F5, F6, F7, F8, F9. What? 6-6 Delta 2. F7. 6-6 over. Request immediate ARV to my position at battle position X-ray 2. Over. Det forstår jeg ikke. Du skifter mellem, ligesom F7, så er det en... Delta 6-6, det er en now F-tasten. If I muddle through what we've got, over. Delta 2 understood. Okay, Hat. Sorry, Delta 2, that was a message for Delta 3. Drej tårn, så du peger ud mod fjenden og kaster røg. Jeg kaster røg på dig direkte nu. Skal jeg kaste røg? Du drejer tårn ud af mod fjenden og kaster røg en gang, ja. Okay. Six, this is Romeo 2 over. Is over to if not good man. Am I allowed to shoot with the artillery over? This 6A again. Am I allowed to shoot with one battery of the artillery over? Yes, you may. Når vi går i gang her, så så får du lige 2-3 tilbage, så kører du den, så ser jeg, om jeg kan fikse din bil.
6-6, Delta 2. Er fjendt i kampvognen, jeg nedkæmper. Stop 2, over. Nedkæmper. Be advised, I'm down to two vehicles now. I have one in the repair yard and one driver disabled. Trying to recover him now, over. Hvordan vil den ikke læse? Der er nok røg. Prøv at skifte til fra din termisk på plus. Jeg er ikke på termisk. Okay. Altså tag battle site, det ved jeg, back, over interknappen, backspace, så er det 1000 meter, så kan du vel tage den derfra. Er det den oppe i kirken? Ja, tror jeg. Hat? Ja. Giv mig dit køretøj, 2-4, du får 2-3. Okay. Og så gå op og hjælp ham. Jeg går lige op, ja. En gammel over nede gennem. Vi skifter stilling. Har det. Der er stadig en mere, der dukker en mere op til venstre for den. Okay, de ser, hvor pokker det er henne. Har det. Det er til venstre. Ja, det er til venstre for byen dernede? Ja. Okay, har den. Du kan se det på kortet, der. Yes. Ja, det er den der glat. Der er et par stykker, der er nede, kan man ikke, der ikke? Ja. Godt, når jeg har recovered 2-4, så rykker vi tilbage til X3. Ja, jeg bare fremdrager lige hurtigt noget ammunition. Delta 3, Delta 2. It's Delta 3, go ahead. When I have recovered my disabled tank, we're gonna pull back to battle position X-ray 3, just to your left. Over. Copy, all out. Delta 2 and Delta 3, this is Romeo 6. Be advised that you have a tank very close to you from the middle. Delta 2, copy. Delta 2 and Delta 3, Romeo 6 is moving very fast up towards the woods with the battle position X-ray 1 out. 2 og 3, I rykker tilbage til X-ray 3 og går klar til at dække mig ned gennem den her korridor her. Der er en fjendtlig kampvogn på vej ind. Har det. Jeg smider røg dernede, så I skal være klar til at bruge termisk, ikke? Godt, jeg hiver den væk nu. Delta 3, Romeo, we're pulling back to X-ray 3, Delta 2 out. All stations, enemy tank is now dead, just inside of the wood, but he came all the way up to the woods, out. Hold on, 2-4, break 3. Hey, vi har brugt recon, de gik ned gennem lige med Carl Gustav. Ja tak. Så tager I og sidder der, der er sadlen, en på hver side af bakken der, ikke? All stations, this is Romeo 2. I have movement with a lot of enemy track vehicles in the middle. Just between the black and the yellow area. Out. For kæft, det var godt, jeg kom væk derfra. Kom der lige artilleri også.
uheldig er man også derovre ved at kæft, man må have dårlig. For driver i det der, get man. Og så er der kun ét træ der, hvor du var. Ja, altså. Det er også det. Jeg sagde bare til, altså, hvis du vidste, hvor mange gange jeg har lyst til at slå hovedet i bordet. Altså. Fuldstændig hjernedød, man. Romeo Delta 2. Romeo 2, over. Be advised, I'm pulling back to battle position X-ray 4 and X-ray 3. So you don't have any tanks on your height with the infantry, over. Lige til venstre for ham. This is Romeo 2, it's not my infantry, it's the Romeo 1 scout platoon. Out. Understood. Den har fået et hit alligevel, Canela. Driver, radio, left track, smoke grenade, left wheel, left wheel. Oh my god. Der var for tæv. Den er et stykke nu. 6-6 Delta 2. Sige hvad du vil. This is 6. I request permission to get Delta 4-5, the medic vehicle, up to the units Delta 4-4 and Delta 4-3. Near battle position Delta 2. Over. Delta 6-6 is Delta 3, BP 2 is taking ICM fire. Over. Hey guys, I'm off work, see you tomorrow. See you later, mate. See you, guys. Later. This is 6, roger that. Delta 2, did you hear me? Delta 2, negative, repeat. Roger, the medic vehicle is at, just north of battle position, X-ray 3. That's affirmative, but I, the vehicle is more banged up and I need a repair unit also. So request permission to move it to the BP 3 location. This is Delta 6, roger. This is 6. Have given control of the medic vehicle to Delta 2. Over. Delta 2, thank you. I'm moving it down myself. Out. Delta 6, this is Delta 3. You might want to move north it to get a bit sporty here. Over. Yeah, move it north to the to the BP 3 Delta 2. Right. Out. Over. Okay, nu skal vi lige være op på, hvad vi gør nu her. For nu kan jeg se, at de begynder at nærme sig det træområde der, ikke? Det er mulighed for, at de kører igennem de træerne der, simpelthen. Det går lang tid, før de kommer op til exit. Nej, og vi vil helst ikke tage dem ved træerne der. Men hvor meget kan I se der fra 2-2? Kan I se ind gennem træerne? Kan I se den, der hedder Hotel 24? Hotel 24? Det er en LMV-køretøj, ligesom en Eagle, der holder foran. Og jeg kan se? Ja, kan I se den igennem træerne derfra, hvor I er nu? Nej, der er jo en bakke foran os. Ja, okay, hvis du kører op i kampstilling på bakken, hvis nu de kommer op ad den vej der. Delta 3, this is 6. Så skal det være Max, der skal kunne se. Jeg er fremfattet med fremdrag, jo. Jeg har hældt Delta 6. Jeg kan ikke se derovre. Nej, det er okay, men jeg sidder bare og lurer på, hvad vi lige gør her, hvis de kører op gennem det grønne område, hvilket er rimelig leave Delta 3-1 in position, and if so, do you want the maintenance vehicle to stay with it? Jeg tror faktisk godt, jeg kan se den, ja. Okay. Men vi kan godt trække os der rimelig hurtigt langs rød vej op til næste kampstilling. Vi er rute 2, ikke også?
hvis det bliver aktuelt. I'm currently commanding from Delta 3-2. Den der rute 2, den går lige bag ved jeres op ad rød vej. Ja, yeah, okay. Yeah. It's a 2-hour repair. 6-6, this is Romeo 2 over. Ja, vi er rimelig godt tænkt bag den her bakke. You've seen the det, jeg tænker nemlig. Enemy pushing up in the middle, right? Ved du, jeg gør lige en... There's 5 or 6 platoons moving into the wooden area in that direction. Er der en af jer deroppe og observerer? Det er jeg. Nu trækker jeg lige ned og frem derovre. Six, this is a... suggest you move Hotel 2-1 to a more secure area. Over. This is 6, Roger. Jeg tror, vi tager op den rute der op til højre. Ja, det tror jeg nemlig også. Nu skal vi lige være op, så det kan godt være, at vi skal skifte over i 5-2 derovre, når, hvis det bliver aktuelt, ikke? 5-2 er den sorte linje, tænker jeg. Nu må vi lige se. Men I skal godt forberede og se ruten op langs toren, der er rød vej, ikke også? Yep. This is 6, over. 6-6, this is Red 1. Enemy just fired a large indirect fire barrage at our battle position. Man ser på den generelle strømning, så er det altså op til højre. Ja, de forlægger næsten alt deres tyngde end mig. HE, possible smoke. I'll move up into position to get better observation. Spørgsmålet er, vi skal no deroppe her. Men det er også skidt, hvis vi rykker deroppe for tidligt, ikke også? Og de kører ind gennem skoven. Yeah, så kan de tage Delta 3 derovre, men så skal de op til den bagerst. Men jeg spørger lige om tilladelse til at få lov til at rykke derover til 5'eren i stedet for. Tror ikke, det er en god idé? Jo. 6-6, Delta 2. This is 6, over. Request permission to move Delta 2, what is left of it, to battle position X-ray 5-2. X-ray 5-2 on in the center. Over. This is 6. Roger, permission granted. Out. Okay, move out. Ned langs rød vej, bare kolonnekørsel, hurtigst fart. I kan også skære igennem der, det er lidt op til dig, Hat, om du vil. Nej, ved du hvad, kør rød vej. Nej, vi tager rød vej. Rød vej, se at komme sted. Go. 6-6, Delta 2. This is 6, over. Be advised, Hotel 1-4, the tow vehicle, might need to move position also to maybe battle position 3. Over. This is 6, thank you. Delta 6, this is Delta 3. We got a BRDM down here. We're dealing with it, over. Romeo Delta 2. One bomb in my max. Romeo 2. Be advised, we're pulling out from battle position and repositioning at 5-2-0. Roger, heard that, and I'm staying in position until you guys get there, then I find another one for Romeo 1-6, over. Så går det hun med hurtigere, nemlig. Nej, det er rigtigt. Ja, bare, Hat, du tager dig bare lige af det, mens jeg styrer lige her forventet reparationsrådet. 6-6, this is Red 1, have identified a platoon plus size element of enemy tanks moving from south to north, vicinity baseline black. We're at 5,000 meters away, too far to engage. Jeg sidder og tænker på, det er godt, vi går over rød vej der. 6, this is fordi vi skal lidt længere op, faktisk. Ellers så kommer de ind igennem skoven der. Det bliver noget lort, tænker jeg. Så vi skal helt op på rød vej, og så op omkring, tænker jeg. This is 6, Roger. Jeg sætter bare top speed på nu. Og fart 3, som det hedder. Ja, bare fuld skrald, mand.
kan godt være, at nu har jeg sat sådan en rute på, så det kan godt være, at den lige sætter fart ned her ved svingen. Det må vi lige holde øje med, Max. Jeg kan også lige... Delta 6 is down 3. This is 6, over. There's not a lot going on down here. Do you want me to take Delta 3 on a local counterattack to BP1 and see if we can get flanking fire over? This is 6. Yes, sir. That would be an excellent suggestion. Please execute. Roger that, 3 out. 6, this is Romeo 2. Hotel 2-1 is very exposed. If they send somebody up that road, they will, you'll be dead. He's no way in holding out for that force that's coming up to him. And right now he can't see a thing from where he is out. Jeg kigger lige med på 2-3, at jeg lurer lige. Fordi vi skal have fundet en stilling nærheden af den bak, der hvor vi kan faktisk engagere ned i den dal der langs rute 4. Kan du følge mig i det? Ja. Jeg tror faktisk, de tager vores, den der jeg har markeret som rute 4, den hvide der. Jeg tror, de kører op langs den. Det skal godt være, du har det der. Fordi så, de har set, der er en dal der. Det hele det stykke der, det er faktisk en dal. Åh, så er der kampvogne i skoven. Hvad sker der lige for det? Ja. Åh, oh, stop de fucking infanterister. Stop dem! Ej! Åh, det er noget crap. Åh, den er så bare død der. Jamen, det er bare recon, men alligevel, ikke? Åh, hvis han lige vender op og giver den en bagskud nu. Åh, please do. Nå, det skal jeg ikke kigge på. Vi er kun travlt konstrueret her. Hat, du skal pa- Hold. Hvad? Prøv at hold. Og så kig ud til jeres højre side. Kan I se det kæmpe åbent terræn der er der? Ja. Det er der, jeg tror, de kommer ned af, så jeg tænker, hvis I bakker lige tilbage nu. Der er sådan nogle huse oppe bagved her. Ja. Kan I se dem? Vi går i kampstilling heroppe. Hvad siger du til dem, Mark? Jamen, det tror jeg faktisk, det bliver meget godt. Men vi skal bare så passe lidt på, vi kan kigge over på de huse derovre på jeres venstre side også. Ikke også? Det kan du ikke, når du kommer her på den bakke her. Nej, det er også det, jeg tænker, om det er lidt for langt den vej op. Om vi skal mere over mod Max her derovre. Jeg kan prøve at se, om jeg kan finde stillinger, så hvor jeg også kan kigge den vej. Ja, for jeg tegner lige en streg på kortet, så kan I så se min tankegang, den sådan er. Til dig, Mark. Kan I se den der, sådan nogenlunde i den dur? Ja. Men lige hvordan og hvorledes, det er sådan lidt, det må I lige selv prøve at finde ud af. Ja. Jeg har 9 minutter tilbage på driveren herovre. 6, this is ready. Okay, 9 minutter, Iver. Det er lige hvad vi når for ham med. Ja, 2 minutter. Delta 3, be advised that there is an enemy tank on the south side of battle position 1. Over. Delta 3, roger, out. Red 1, go ahead, over. Det er squeak. Altså, kan du se det derovre, Max? 6-6, this is Red 1. Does it appear that the enemy force is, knows exactly our location? We're there at about 4,100 meters. If we advance approximately 1,000 meters, we can attack them from the rear. You want to do that? Roger, Red One. Go ahead. Be safe. Use smoke. Help. 6-6, it's Red One. Roger, over. 6-6, Delta 2. It's 6, over. Be advised, if the enemy enters that forest patch at Hotel 2-4 and moves up north, I cannot engage from a safe position with my two remaining tanks. Suggest if they move further north, we let them out in the open and engage from BP2. No name something up there. Over. Ellers så skal vi tage over en skov herovre, venstre side mod træerne, som det ikke er alternativ. Ikke nogen særlig god idé, det kunne man jo gøre. Jamen det vi lige sidder og diskuterer på command-kanalen, det er faktisk, om vi skal trække os helt op og lade dem køre igennem alt det skovlort her, ikke også? Og så tage dem ud i det åbne i stedet for. Altså, jeg synes, så har vi trukket os for meget, synes jeg, vi skal ud på det. Jo, men du skal bare huske, vi har kun... Altså, de har flere kampvogne også på tæt range. Det er det der problem. Nej.
Og det er det med, at I skal finde nogle gode stillinger der, det tror jeg, det er fandme det ene, vi kan gøre, altså. Vi kan ikke trække helt op til X-ray 5-2. Jo, prøv bare. Forsøg bare. De er ikke deroppe endnu, så det er sikkert nok endnu. Vi har noget recon mellem os. Så kør bare derned og kig. Ja, kør ned og kig. Det eneste, jeg bekymrer for, det er, at I får dem lige fra siden af, der hvis I holder længere ned end 5-2, tænker jeg. Men nok den der sort streg ved 5-2, som du tegnede hat, er mulighed for, at vi skal tage, tænker jeg. Det tror jeg nemlig også. Ja, fordi her, hvor vi holder nu, det er simpelthen... Ja, det er for flat. Delta 2, this is Delta 6, over. Send. I have two tanks in reserve not being used. Do you wish to have one assigned to your platoon, over? Oh, yes, please, to Sourceman. Roger, he's at battle position 3, Delta 3. Thank you very much. It's moving on. Og jeg har lige fået en kampvogn mere, mens vores bliver repareret, så jeg kommer over til jer, så finder I lige nogle gode stillinger derovre. Jeg tænker eventuelt en på hver side af den der bak, der er lige til højre for 5-2, muligvis. Delta 2, what's your ammo status on your two primary tanks? Ammo green still, we're moving in position around 5-2, bad position, facing south, hoping to catch them in the open. Det er venstre side. Over. Der er højre. Ej, nu er vi i nærkamp dernede, det er noget lort. Delta er det okay derovre, eller hvad? 6, be advised, there's a tank. Det er en god udsigt. And infantry moving toward your units on that hill. Over. Yeah, we see him moving. Og I skal dele lul med, husk at scanne skoven der til højre for jer, ikke også? Er det ikke sådan, I er et eller andet suspekt derinde igennem? Så eventuelt måske trække 2-2 en lille smule længere tilbage, og så du sigter direkte syd. Og så 2-3 her, du tager sådan lidt mere sydøst, tænker jeg. Ja. Yeah. Det er bare at være træls at lige blive taget i siden der inden for skoven af, hvis det er. Delta 1, this is Romeo 2, over. Ja, det er min kammer, der bliver med at pege på. Det synes jeg, der er lidt suspekt. Delta 1, Romeo 2, over. Mirza, Romeo 2, over. Two, this one. Er det bare nu, vi er begyndt at sorry, engage føle, at måske vi skulle have blånet derovre? Så jeg lige har tænkt det samme. For jeg synes bare, de begynder at køre den anden vej igen. Ja, men det er lidt... De ser jo også... Nu, vi ser lige, vi skal være klar til at køre derovre igen, ikke også? Så tager vi vores gamle stilling. Men vi tager den lige, som det kommer. De skifter kraften. Det er bare noget rigtig pis, fordi den der, hvor vi har den, der hedder X3, ikke også? Altså X-ray 3. Hvis de kommer ud af den skovkant der, så er vi sådan rimelig fucked der, eller hvad? Eller skal vi køre derned igen? Jeg er sådan lidt... Six, six, this is Red One. Have engaged and destroyed two tanks. Continuing our engagement. Out. It's Red One. Keep up the good work. Delta 3, this is 6.
Advise Delta 3T. Kraftet med en hvorhen? Ja, det der er højt sandsynligt. Er det ikke? Jo. Han er nedkæmpet. Det var fandme... Prøv lige at høre, kig lige på kortet og vær klar til at rykke over i den der hedder X3 igen, vores gamle stilling. På kommando, ikke også? Så vi er klar til det, hvis vi beslutter os for det. Your 3T units are getting hit from its rear. Yeah, I've got bigger problems at the moment. I've got, trying to ascertain where 3-2's being hit from. 3-2's being hit from his east. Delta 2. This is 6, over. Request permission to go back to my original position at X3 and support Delta 3. This is 6. Permission granted, over. Okay, go tilbage. Langs rød vej. Vi kører yes. tilbage og støtter dem. Delta 2, Delta 3, be advised. Platoon of tanks moving up on the road through the center of the tree forest, over. Understood, that's what I wanna see if I can counter from battle position X-ray 3. Did you copy that, Delta 3? Did copy. Over. And permission is granted. Og I giver den bare fuld smadret derude, og så kigger vi på, når vi når rundt om svingen, hvad vi så gør. Det er sådan lidt skidt, fordi vi skal faktisk dække begge sider her, men jeg kan se, at Delta 1-1 dernede, de holder rimelig godt. Den slug, der er lukket. Delta 2, this is 6. Be advised, there is a tank that moved north of my hotel 24 Alpha unit and is out of sight at this moment. Over. Understood, we will move at caution when we reach wide road 2. You might be engaged once you get to your battle position you're heading to. Be aware. Understood. Okay, nu skal vi høre, når vi når rundt om svinget her, så kører vi lige, så dækker vi lige hinanden hele vejen ned, fordi der er en kampvogn, der er forsvundet et eller andet sted her omkring X3, ikke? Okay, modtaget. Det er sådan lidt flugt. Men vi kører simpelthen bare dækker hinanden hele vejen, så tager vi den derfra. Og jeg er gået i stilling derover nu. Og den kommer op ad rød vej der. Okay, har det. Når I kommer rundt om svingen, så kan I se mig ud på venstre side af vejen. Så kører I ud forbi mig derude. Og videre frem. Venstre eller højre om dig? Højre om. Og vi skal op til den, der hedder Hotel 1-1. Den tog der, den kører han op ad vejen efter. Giver det mening? Ja. Jo. Jeg tror bare, han hjuler op over den vej der. Han bliver engageret på 3-1, så altså, vi når nok derned inden, tænker jeg. Så det er fint. All stations be advised. There's an enemy tank at line 54. Line 54 in the woods in the middle. Ja, bare fortsæt. Delta 6, this is Delta 3. The left flank is folding. We are pulling back to battle position 3 at this time. Over. Ja, bare fuld skrald fra mig. This is 6, Roger. I was going to inform you that there's a tank to your direct south, approximately 500 meters from Delta 3-4. Over. Og I skal lige være op på kortet, der kommer en op ad den vej der. Så når I kommer op på den næste bakke der ved siden af Hotel 1-1, så tager vi kampstilling der. Ja, den er med på, ikke? Ja. Ja. Delta 3, Delta 2. Go ahead. We're taking up battle position near Hotel 1-1, facing south. Should be able to cover your advance. We'll keep pushing a bit forward and try and reach you. Over. Kan I se noget? Det er ikke endnu. Husk ilden fri, hvis det er. Bare sådan, jeg sagde, I er klar.
You move into Hotel 4 or something. Se, nu kommer de kraftedeme over på den anden side derovre. Igennem skoven, for helvede. Jeg kører op, og I dækker mig der. All stations, Hotel 2-4, Hotel 2-1, yep. Tank, very close. Reel up in front of face. Out. Vil hvad, vi bliver nødt til at holde her. Vi holder stillingen her, så... Husk at kigge foran jer. This is 6, go ahead. Delta 3-4 has main gun damage, but is otherwise undamaged. Delta 3-1 has commander, gunner, laser, GPS and thermal imager damage. At this time, Delta 3-1 is combat ineffective, and Delta 3-4 is a mobile machine gun post. Husk lige at trykke A, ikke også? Delta 3 is pulling back to BP-3, but suggest other assets move to take Delta 3's position. Over. Roger, just assigned to you vehicles Alpha 66 and Delta 66 to use at your disposal. Over. Roger. Delta 2, this is 6. Over. Send. Could you give back Delta 4-5 to me if he's done with your crewmen on Delta 2-4? But again, it's not coming. 4-1. 4-5. Understood. Ja, vi skulle snart få indsigt herfra, hvor vi er nu. Jeg er bare lidt bange for, at vi bliver flanket, så vi skal være klar til at rykke tilbage til den anden, ikke? Vi skal også have på, at ikke kommer for højt op på siden der, hvem der så ligger længst frem. This is Romeo 2. 2-2. Længere tilbage. Grid square 2-5 5-4 enemy tanks and recon elements in the middle of the wood out. Jeg kan ikke se noget, hvis jeg trækker længere tilbage i hvert fald. Okay, vi overvejer lidt, at vi skal bare rykke længere tilbage nu, mens vi kan. 6-6-2-5 6-6-2. This is 6, over. Request permission to move back to Delta 2 battle position, or battle position 3 Delta 2. This is 6, permission granted. Move your hotel 1-1 also. Okay, træk os tilbage. Jeg dækker jer. I rykker først. Tilbage til BP-3. Den, der hedder Delta 2. Den store, runde, hvide cirkel, ikke? Delta 6. This is Delta 3. Let me know where the support units are going. I've got damage tank over. At this moment, support units are north of battle. Now where they're going? They're not going anywhere. Føling, han nedkæmpet BRDM. Front, 100 meter, 200 meter. Vi kommer op igen. Nej, bare træk, jeg kommer tilbage lige om lidt. Sig til, når I er i stilling til at dække mig. Move him, your damage unit to the Alpha 66 position, and I'll link up with the Delta 440 units there. Roger. This is Delta 2. Be advised, have gates and destroyed one BRDM. I'm preparing to pull my platoon back to secondary battle position. Over. 6, roger. Six, six, this is Red 1. We have engaged and destroyed one enemy PC. Break. Yeah, bagger, yeah. Vicinity 255-527. I recommend we push heading towards the west to flank that enemy's movement. Og så skal I finde en stilling deroppe omkring BP3 der, ikke også, hvor I kan kigge direkte syd og sydvest derfra. Approximately 2 kilometers to your west in the north portion of that woods, there is a tank. Over. And 6-6, this is Red 1, acknowledged. Faktisk der, hvor han bakker hen med tog-unionen, den er altså ikke helt lum deroppe.
Kan I se den? Ja, jeg er på vej. 6-6, be advised, your hotel 1-4 is a bit exposed at its battle position, over. Ej, den bliver godt nok maskeret lidt af de her træer. 6-6, Roger. Jeg tror også, det er bedre det, vi har her. Ved du hvad, I kører bare som par derovre, ikke også? Jeg går lidt længere over mod vest, og ser om jeg kan dække vejen, så de ikke flankeres der i stedet for, ikke også? Det er sådan lidt en clusterfuck lige her, tænker jeg. Der bliver ret mange i den her stilling. Men vi har Romeo 1 og Romeo 1-2 Leopard Recon ude på vores... følgelig vent. Har I set den på kortet? Delta 2, this is Delta 3. Send. Me and Alpha 66 are going to move up to the hill to your direct west over from the buildings. Understood. We'll take up bad position at the BP 3, Delta 2. Nedkæm. Husk jeres stillinger, ikke? Hold down, når der. Jeg kører foran dig, Ad. Det kan jeg se, du gør. 6-6, det er fuck short 6-6. Han slap sgu forbi, altså. Gør jeg. Vi holder pisse og ring her, mand. Vi skal længere tilbage. 6-6, situation. Vi skulle da skyde på ham, der. Han slap sgu derfra. 3-C-90 til 1-1 platoon. Ja, jo, men egen sikring først, ikke? Ja, men så trækker vi os jo hele tiden. Ja, det er også en idé. Vi kan kun trække, vi skal dø. Roger, moving out. Kamp og stilling brygger altså til hver gang. Følg en kampvogn på den anden side også. Vi skal snart sådan lige overveje, hvad vi gør her. Okay, nu er det sådan lige på tid, vi skal finde ud af, hvor vi skal hen her. Så sørg lige for at have jeres... jeres kampstilling i orden, ikke også? Så sørg for, at I er hold down så godt som muligt, ikke også? Hvor I skal hen, når I bagefter I bliver beskudt, ikke? Fordi nu har vi kampvognen på to sider. Hat, du trækker lidt længere over til din venstre side. Udtaget. Jeg dækker dig imens. This is 6. Be advised, we are currently in combat with a 2x tank platoon, one directly south 1500 meters, one moving north along Red Road towards battle position Delta 3 and Delta 66 tank, over. This is 6, Roger. Prøv at kigge på kortet nu. Kan I se, der er en kampvogn på den anden side af det træklort her, vi ligger i? Der kører direkte nordpå mod den, der hedder D3, den blå kampstilling, ikke? Når han ind i det der træfis, uden vi er i dækning, så er vi rimelig kaput, så vi skal få nogle bedre stillinger her. Jeg prøver at trække lidt længere tilbage og... Ja, ind gennem skoven, og så kigger. Ja, så holder jeg øje med den side. Har det. Jeg skal også tilbage og frembringe lidt. Hat, du holder øje med din arme også. Yep. Og vi får artilleri på den stilling, vi lige lagt i, om et minut eller sådan noget. This is 6 to all units. Does anybody have any fire missions out? 6, Delta 2 has 1. Over. Oh, der blev jeg lige ramt. Roger that. Jeg er færdig. Jamen, det forstår jeg ikke. Ej, jeg er godt klar over det. Man kan se det lige ved siden af mig. Skal vi se, hvad fanden der ramte dig? Fandt mig godt spørgsmål, fordi jeg... Det er dem dernede. Det er dem dernede, som vi skulle passe på. Især dig, 2-2 nu. Jeg er lige trukket tilbage. Hvad fanden sker der? Jeg tror faktisk, jeg er den, der trækker længst tilbage.
Ah, der kom ilden. Kan I se det? Lige på vores gamle stilling. Hat, du kan hoppe over og skytte min. Delta 6, this is Delta 3. Enemy Alpha 3, fallen on Delta 2. Delta 3, roger. Kanon lige frem. Hvem er nu lige du er? Nå, prøv lige at vente, så er jeg lige at kigge selv, jeg skal lige se. Jeg hedder 6-5 nu. Sikker. Har du indsigt på noget dernede, 2? Jeg troede lige, jeg havde indsigt på noget, men det er godt nok trukket så. Vi ser ikke skide meget herfra, desværre. Delta 1. Nej, jeg holder bare røvlinjen, så jeg prøver at bruge E-knappen til at se, hvor du peger hen. Southwest of your Delta 1. Ved du hvad, jeg tror bare, vi trækker lidt tilbage, og så skifter stillingen op til X8, ikke? Ja. Lad os gøre det. 6-6, swan acknowledged, over. Delta 6, this is Delta 3. We have been bounced by some BMPs, over. Du trækker det lige tilbage, ikke? Også derfra, hvor du er. Bare for at være sikker på, hvor du er henne. Er nede i kæmpe kampvogn? Har det. En kampvogn nede i kæmpe, det var den, der kom fra højre fra vest. Okay, så pas på, der kommer sikkert flere derfra. Jeg prøver lige at se, om jeg kan få indsigt på de BMP'er på din flank, der er din højre side. Det kan godt være, det var en BMP. Sidder du ind som skyttehat på mig nu? Delta 6, yeah, is Delta 3. We're being engaged by something. They've got effective fire on us. Ja, hvad er det? Nej, det er fint. Bare scan sådan lidt rundt omkring nu. Alpha 66 is down, and Delta 6 has significant damage, but all weapon systems working, over. This is 6, roger. Yeah, request, right there, artillery on BP2, oh. Delta 3, enemy BMP unit, over. Okay, tårn lige frem. Jeg trækker mig også nu. Ja, jeg gør det. Der er et eller andet ude foran os her, et eller andet sted. This is 6. Artillery on the way. That's 3 brother. Okay, jeg holder pisse ring her, at jeg bakker lige. Pas på din side der, 2. Ja. Jeg er lige i røven på dig nu her. Jeg ser altså lige, hvordan det går med min gamle kampvogn. Jeg gør lige det. Ved du hvad, du får lige 10 minutter endnu. Prøv, du får lige ARV'en der, og kampvognen. Jeg har 10 minutter nu til, før jeg kan bruge ham. Jamen det kommer du til at kunne bruge. Jeg passerer bag om dig. Der er en kampvogn. Har det, jeg ser ham. From Foxtrot 6, my intent is to find an ambush position as far south as I can go. But my intent is to do it fight by ambushes and lige frem. Action over. Lige frem. Det er lige frem med kanonen. Han kommer der, den bakke der. Delta 66 tank, Delta 2. Repeat, last 66. This is Delta 66. Agree with your assessment of the situation, over. På højre, til højre på de siloer der, eller hvad? Ja, der kommer nu. 66, Delta 2. Kan du se, han ligger og kører derude, 6-6'eren. 6-6, Delta 2. Ja. Så har han lige kørt forbi os, ikke? Ja, jo. Kører lige op og støtter. Ja, lad os komme op og støtte ham. Men hold øje med din venstre side der. I forhold til de silo der, venstre eller højre?
højre side, højre. Der lige kørte en kampvogn, blæser forbi ham. Der, lige foran os. Nedkæmpe. Yep, har ham. 6-6 Delta 2. Det var en BMP, der var også. Yeah. Be advised, you have enemy tanks directly to your front, less than 200 meters. Roger out. Du give mig der kommer en mere. Fra. Jo. Der kommer en mere. Kampvogn, den er lige bag siloen. Does anyone have a frontline trace for the last enemy position? Last known enemy position. Hada, til det venstre kanon, den er oppe mellem bygningerne. Ja, de er to røde bygninger. Nedkæmpe. Ja. Ned i kæmpet. Sådan. Ved du hvad, vi trækker os her fra to. Jeg kører ind foran dig. Har det. Den var jeg op, ikke også? Ja, yeah, that's Roger. Du bliver bare ved at sikre derovre. Har det. Den er live nu. Kommer også artilleri. And this red one acknowledged, over. Vi er faktisk oppe i den kampstilling der, vores X-ray 8. Så her tager vi stilling op. Prøv lige at se på din venstre side, er det en fjendtlig kampvogn, der kører derude på din klokken 3? 2? 3? 1 klokken 3? Eller er det H14? Ej, jeg tror måske det er H14, der kører derovre. Okay, bare tårn fremme igen. Det er bagud. Det kan jeg godt se, men nu skal jeg jo lige en omgang rundt her, ikke? Jeg trækker mig sgu lige, fordi... Ja, jeg gør lige det, indtil jeg finder ud af, hvad der sker derovre. 6-6, Factor 6. Jeg tror, det der skete, var det jo Hotel 1-4 derovre, der trak sig forbi dig. Det er lige en... Reference my call sign, Factor 4 position suggests we place a tank here, controlling the red arrow tip if enemy crosses the minefields over. Jeg er lige om bag ved bakken i forhold til dig. This is 6, roger that. See if one is available. Jeg kører lige tilbage og frembringer. Hvad fanden tager vi der? PC, er det Delta 6. Op igen. Ja, jeg er på vej. Lige nedgivet med den Delta 6 unit. Okay, prøv lige at komme bag bakken i stedet for. Nedgivet. Nej, 3 i vejen, kan ikke se. Are you moving your units north toward Delta 31? Mere. That's a firm. Stop. Is not much more than a stone guest ships at this point. Der er fandme røg på. 2-2, bare lige træk dig længere tilbage der, du holder på den forkerte slope nu. I've got a ballistic computer stabilization. Yeah, point and shoot. Bare lige tilbage, ja. Roger. Han er der nu, hat. Hit ham en gang til. Jeg kan ikke se ham. It's gonna take some time to get it done. Skal den er mere den anden vej til venstre. Hold ind. Han er foran os. Nej, yeah. Men vi bliver bare nødt til at lige trække os tilbage her under. Jeg kan ikke engang se ham. Delta 2, be advised, there is a PC to your south, approximately 1,000 meter from your Delta 2 to unit. Jeg kan ikke overlede til AI. Delta 2, it's hit. We are trying to hit it again. Nu har du AI, der støtter. Right, ved du hvad? Assemble just turned into a section rather than an individual unit. Jeg går op og støtter. Ja, jeg bliver nødt til at frembringe her 2 skud tilbage, panser. Ja, der er 2 her. Be advised, the enemy is popping out of the wood, south of battle position, X-ray 5, over. Der er kampvogn dernede også, så vi skal lige passe på, hvad vi laver nu i hvert fald, tænker jeg. Kan du se den dernede nu? Jeg er lige nede gennem ham. 6-6, this is... Der er en mere lige til suggest you put fire in the woods, in grid square 5, 2-5, 5-4, over. Hvad er munitionstælling? Skal være morgens navn? To help Delta 1-1. This is 6, roger. Okay, vi kører frem og støtter nu. Vi må frembringe senere. Kanon lige frem. Jeg skyder, skal AI. Nej, du skyder bare. Lige frem nu. Der er også en til højre for os. Ja, så vi er fri i kanonen først. Det skulle den være. Jeg tager at gå ud på F. Der, nu har du. Nej, jeg har den ikke. Du har lige nedkæmpet 2, kan jeg se, i 2-2, ikke? Ja. Okay, så hop ud af den. Det er meget mærkeligt ved det her. Prøv nu. Ja, det er bedre. Du bliver bare ved med at pege lige frem. I forhold til kampvognen. Ja, jeg er lige derovre, ja. Lige præcis.
66, this is Red 1. We have engaged and destroyed two enemy tanks, one infantry soldier. Break. My 1-1 unit has been hit, still operational, but I'll need a medic at some point when you can spare it. This is 6, roger that. To om lidt, så skifter vi stilling herfra. Hvad tror vi får artilleri snart? Ja, det er en god idé. Men det gør vi. Vi bouncer lige dybt ved lige tilbage, og så tager vi lige sådan lidt længere mod minefeltet over vestpå. Ja, man får bare det være sikker. Jeg er lige på din side, bare så vi er klar over det. Hvor fanden kan vi komme hen her? Jeg skal lige se, hvor vi kan køre hen. Kan du se deroppe, hvor der Golf 41A, observationsholdet, ligger op? Det er mere til vores nordvest. 42A eller hvad? Eller 1A? Ja, der ligger sådan en gruppe op ved Delta 66 deroppe. Ja. Der tror jeg, at vi bouncer lidt op af. Det eneste, vi skal lige passe på, det er den der nede ved Delta 3. Der er nogle PC'er nede, ikke? Hvis du, hvis jeg kører op og dækker dig, så ruller du lidt bagud, og så dækker du mig om lidt. Det gør vi. Jeg kører ind foran dig nu. Negativ. Ja, yeah, yeah, sorry. I'll give it to you. Jeg skal bare ikke op på den bakke der. Hat, du scanner venstre nu. Hvor tager jeg? Derovre, ja. Så op til gården, og så den vej. Så tager jeg den anden side. And 66 is red one. Vi er nødt til at bakke sammen med mig, fordi jeg kan ikke sætte det her. Ja, det gør vi. Jeg følger efter dig. Also have a fuel leak and a damaged turret. I'll move the 1-1 to the rear area so it can have time for repairs. Du scanner bare horisonten fra 10 til 2, ikke? This is 6, roger. I'm going to assign a medic unit to you so you can meet up with that. Find a good spot for the Delta 1-1, because once his fuel's out, that's it. He's a build box. Yes. Nej, lidt længere op, ikke? 10, 5, 10 and til 2. Roger, I'm moving my tank to vicinity BP no name. Og så bare lige frem i stedet for, så det er sgu bedre end det der. Du kigger bagud nu. Right, signed Alpha 1-2 medic vehicle to you. Jeg kigger på den der nede i højre hjørne. Det er altid kampvogn. 6, 6, altså 2. This is 6, over. Be advised, we're falling back just north of the minefield, taking up position along that small road near Delta 66, over. This is 6, roger that. Lad os komme ind i skoven her, der går en vej hen bagved. This is 6, over. Are you firing on the woods east of X5, over? Du skal også lave tjek din Just switch to active. Okay. Otherwise, I would be firing there. Hvad siger du? Når vi kommer op i en ny kampstilling, så skal jeg fremdrage. Ja, ved du hvad gør det? Hvor fanden er det? Ja, men så ved jeg sgu ikke helt, om vi skal holde hernede. 6, this is Romeo 2. I have infantry creeping just east, 100 meters to 200 meters east of hill 067. Hvad siger du? Skal vi blive her på vejen her? Over. Eller skal vi køre helt op til ham? Det er jo ikke en god en op ved ham heller, kan man sige. 6-6, red 1, have engaged and destroyed one enemy tank. Nej, der holder sådan set egne styrker foran også endnu. Ja, jeg sidder og overvejer, om vi skal måske få skyde den her hvide vej, og så komme om, så lige bag ved X8 deroppe. Der er sådan ligesom en åben stykke. Romeo 2, say again, position where you see the infantry. Så op på vejen, og så tager vi den her der. Seen it only briefly, they flash in and out. Det er bare i orden, jeg holder. 200 meters east of hill 067. Hvad skal man gøre på den her til at slippe? Just 250 meters south of my position. Eller sådan. På selve bjergene køretøj. Romeo 1-1. Du går ind på Vicenten, ikke også? Så dernede, hvor der er de der ikoner ved siden af den røde kampvognssymbol i hjørnet. Der højre klikker på det køretøj, du er i. Så det er en af de øverste, der hedder unhook eller unhitch eller... I pull back.
Roger. Eller så giv mig en, så skal jeg gøre det. Ja. Giv mig en. Kan han lige holde øje med det her? Det er fint nok, vi har faktisk minefelt oppe her, så der kan de ikke bare lige sådan trække op, tænker jeg. Delta 2, this is 6-6. Your Sand. Delta 2-4 unit apparently is repaired, over. Nej, så vi burde egentlig... We are on it at the moment. Any yeah, place you need the ARV, or... Over. Nu giver det der vehicle til dig. Just looking at where... What he was doing there, because he seems to be pointed in the wrong direction. Yeah, we are just fighting with the ARV, and he should be ready to move in one mic. Is there any place you want Delta 2 at the moment, over? Explain the hat. This is 6, negative, over. Okay. Er du færdig med at frembringe? 2. Ikke helt endnu. Okay, sig til, når det er. Delta 6, this is Delta 3. Fordi kan du se, hvor vi har vores anden kampvogn 2-4 her? Det er 2-4, and since Delta 3 is still in intensive... Jeg overvejer lidt at køre derover, så køre ned i X8. Do you want to run the ass and trash out? Så vender jeg lige om og er klar til at tage det andet. Say that again, over. Do you want me to take the combat service support unit? Ja, det håber jeg lidt på, hvis I kører direkte i min felt i hvert fald. Og så er vi også måske lidt bedre i stand til at komme ind og støtte på midten, tænker jeg, hvis nu de kører op der. Ja, så kan du bare bakke og så... Vehicles. Det skal jeg nok, ja. Det gør vi, du kan bare begynde at køre dig op, så kommer jeg, så snart jeg er fremad. Har det. What's your plan for the tow vehicles? Attempt to overarch the minefields to make sure that the enemy doesn't try to bypass it. Det er da både okay indtil videre, tænker jeg. Så i betragtning er vi ude. Er det okay, eller hvad? Synes du, Max? Ja, det er da udmærket. Det bliver federe, når vi bliver sådan lige en halv tand mere dansk, så vi kører sådan lidt mere enemy is just north of battle position X-ray 5. Ja, og så vi kender lidt hinanden og hvad vi kan. With infantry. Det bliver skide godt, man. Og vi har fået et par stykker ind her på sidst, som også roder rundt med kampvogn i virkeligheden, og det er perfekt. Det kan være, de kan lade sig trække eller to. Det bliver godt. I hele taget bare lære mig, hvordan man bruger en kamp. Ja, det er bare det er hårdt, altså. Bare noget lort, så ringer. This is 6 to all units. There's tank platoon to the southeast of that located infantry unit. Det ser ud som om, de har lidt opgivet at få den igennem herovre. Så det er jo fint nok, så nu sidder vi lige og venter på, hvad vi får besked på. Det går godt, at vi skal over støtte på den anden side i stedet for. Over i... ja, faktisk. 6-6, this is red 1. This is 6, over. De har jo stadigvæk hele den platoon, der sidder der. 6-6, red 1, my Delta 1-1 unit has run out of fuel due to being hit. Can I get a tow for that and move it to the rear area so it's not in the line of fire? Du kører bare lige to, du kører bare ned til hat dernede. Jeg holder lige her og kører rundt med noget AV samtidig. Yeah. This is 6. Give me a moment, over. Delta 2 here. I have the ARV. What unit did you say need tow? Over. Jeg tager lige en telefon. Delta 1, just south of the P and BP no name. Understood, I'm moving there now. Delta 1 something. Can hand it to Mirzayev. He can take care of it. Understood. I'm handing over to Mirza. It's yours.
har han åbenbart kørt køretøj, der er nogle dør for benzin. Eller diesel. What? Så. Prøv at høre, vi skal, mens vi sidder her og venter, så skal vi gå klar til at tage BP X-ray 9, ikke hva'? X-ray 9 lige for. Ja, jeg er lige FK et halvt minut. Råb, hvis der er noget. Men Max, du skal bare give mig nogle rettelser eller hente så alt muligt andet pisse lort, hvis det er, fordi jeg fatter ingenting af, hvad jeg laver. Du snakker til form, det er rigtigt. Delta 6-6, Delta 3-1 is crew repaired and is leaving the combat service support area. Over. 6, roger that. Jeg er tilbage, jeg kørte lige over mit stik her, så hvis der er nogen, der har sagt noget til mig, så prøv lige at sige det. Der er ikke nogen, der har sagt noget. Så er bare lige på sådan, bare stille. Okay! Jeg tror stadig ikke, Max han snakker i telefon. Jamen det er fint. Vi holder også rimelig godt her. Vi holder faktisk fint, egentlig, i teorien. Drej jeres kampvogn. Drej kampvogn, der er fjendtlige køretøjer nede i minefeltet. Der røg han, jeg tror han er i minefeltet. Nej, det kørte i minefeltet. Nice. 6-6, Delta 2. Det er 6. Be advised, we have one enemy vehicle just hitting the minefield. Vehicle is destroyed, over. Roger that, what kind of vehicle, over? Dead vehicle. yeah, dead vehicle, that's what I know. Look like PC only, though.
bliver den der lille stakkels H på 24 kørt ned. That was a BRDM in a minefield. Nissel. Six six red says we can end mission if we're not going to attack. Over. So that's up to you. Well, we've delayed them and we held them back and we damaged them, so I think it's a good thing that we do. Okay. So end mission confirm. End mission confirm. End mission. Vi har rød har surrender. Har de render? Mhm. Vent lige. Ja, bare sluk.